Åbn dine øjne og ører, Esajas 53. 20. v. 1. Hvem troede på det, vi hørte? For hvem blev Herrens arm åbenbaret? V. 2. Han skød op for en Herren som en spire, som et rodskud af den tørre jord. Hans skikkelse havde ingen skønhed, vi så ham, men vi brød os ikke om synet. V. 3. Foragtet og opgivet af mennesker, en lidelsernes mand, kendt med sygdom, en man skjuler ansigtet for, foragtet. Vi regnede ham ikke for noget. V. 4. Men det var vores sygdomme, han tog, det var vores lidelser, han bar, og vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. V. 5. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet, for at vi kunne få fred, ved hans sår blev vi helbredt. V. 6. Vi flakkede alle om som får. Vi vendte os hver sin vej, men Herren lod al vores skyld ramme ham. V. 7. Han blev plaget og mishandlet, men han åbnede ikke sin mund, som et lam, der føres til slagtning, som et får, der er stumt. Mens det klippes, åbnede han ikke sin mund. V. 8. Fra fængsel og dom blev han taget bort. Hvem tænkte på hans slægt, da han blev reddet bort fra de levendes land? For mit folks synd blev han ramt. V. 9. Man gav ham grav blandt forbrydere og gravplads blandt de rige, skønt han ikke havde øget uret, der fandtes ikke svig i hans mund. V. 10. Det var Gud Herrens vilje at knuse ham med sygdom. Når hans liv er bragt som skyldoffer, ser han afkom og får et langt liv, og Herrens vilje lykkes ved ham. V. 11. Efter sin lidelse ser han lys, han mættes ved sin indsigt. Min tjener bringer retfærdighed til de mange, og han bærer på deres synder. V. 12. Derfor giver jeg ham del med de store, med de mægtige deler han bytte. Fordi han hengav sit liv til døde og blev regnet blandt lovbrydere. Men han bar de mange synd og trådte i stedet for syndere. Læste du dette afsnit fra Esajas bog i tro? Det blev skrevet ca. 600 år før Jesus kom til jorden, og hvad skete der så lige? Kom Jesus ikke? Eller er det kun en god fortælling om en eller anden person, som var god mod de fattige og undertrykte? Hvad mener du selv om Jesus? Hvem er den Jesus og Gud, du tror på? Er det Bibelens Jesus, som Guds ord siger han er, du tror på? V. 1. Hvem troede på det, vi hørte? For hvem blev Herrens arm åbenbaret? Troede du i grunden på det, du hørte første gang, du hørte noget fra Bibelen? Ja, siger du. Nej, siger jeg. Prøv at være ærlig nu, når ingen ser det. Vær ærlig og se, om du troede Guds ord. Jeg gjorde ikke. Meget havde været anderledes, om jeg havde troet og gjort som Gud i ordet siger fra begyndelsen af mit kristne liv. Hvad med dig? V. 2. Han skød op for en Herren som en spire. Som et rodskud af den tørre jord. Jesus fik at vide, kan noget godt komme fra Nazaret. Sådan er både du og jeg også. Vi regnede ham ikke som den han er. Hans skikkelse havde ingen skønhed, vi så ham. Men vi brød os ikke om synet. V. 3. Foragtet og opgivet af mennesker, en lidelsernes mand, kendt med sygdom, en man skjuler ansigtet for, foragtet, vi regnede ham ikke for noget. Har du set og mødt Jesus, som han er? Foragtet, havde grim i sit ydre. Jesus var ikke noget ikon, som han ofte fremstilles som. Er det den Jesus, du tror på og følger i dine troens handlinger? På trods af vort had og uretfærdige beskyldninger mod ham, tog Jesus al vores smerte og straf på sig. V. 4. Men det var vores sygdomme, han tog, det var vores lidelser, han bar, og vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. V. 5.
men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet, for at vi kunne få fred, ved hans sår blev vi helbredt. V6. Vi flakkede alle om som får, vi vendte os hver sin vej, men Gud Herren lod al vores skyld ramme ham. Er det den Jesus, som du elsker? Han elsker dig overalt, gik i døden for dig. Tog din indre smerte, ja hele din skyld betalte Jesus med sit liv. Åbn dine øjne og ører i tro, og erfar Jesus som den han er. Amen. Hil dig, frelser og forsoner, verden dig med tornekroner. Du, det ser jeg har i sinde, rosenkrans om kors at vinde, giv dertil mig moderhen. Hvad har dig hos Gud bedrøvet, og hvad elsker du hos døden, at du ville alt opgive for at holde os i live, os dig at meddele ind. Kærligheden hjerte bløden, stærkere var her end døden. Heller giver du en tager, en af derfor dig behager, korsets død i vores sted. Ak, nu føler jeg til fulde hjertets hårdhed, hjertets kulde. Hvad udsprang af disse fjelde, navnet vær til at gengælde, frelser man din kærlighed. Dog jeg tror, at dine vunder vel udsprang til stort vilund, mægtig til hver sten at vælte, til is bjerget selv at smelte, til at tvætte hjertet rent. Derfor beder jeg med tårer, led den ind i mine år. Floden som kan klippe og vælte, floden som kan isbjerg smelte, som kan blod skyld tvætte af. Du som har dig selv mig givet, lad i dig mig elske livet. Så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. Skønt jeg må som blomsten visne, skønt min hånd og barm må isne. Du, jeg tror, kan de så mærke, at jeg døden ej skal smage. Du betalte syndens sold. Ja, jeg tror på korsets gåde, gør din frelser af din nåde. Stå mig ben og finden, brister, ræk mig hånden og øjet brister, sig vi